Her tror jeg, der er hul. Der er hul igennem. Der er hul igennem, ja. Yeah. Og så lad os lige lade TNT springe os. Woohoo! Åh. Oh. Se, det var... Ja. <laughs> yeah. Hvad så der? Det er nu, vi er, og jeg er klar med et droppermap. Men det er ikke et hvilket som helst droppermap. Det er... Multi difficulty dropper map i hey, Liberty boobie. Og det vil sige, at det er forskellige øh, niveauer, forskellige svaghedsgrader, der var ordet nok mere, øh, som vi skal, øh, os ud i at gå ud fra det her det start. Det var start. Så det her det er simpelthen øh, det første level. Ja. Jeg har blindness. Sådan der. Det er da ikke rart. Hvorfor skal man have blindness, når man starter? Det synes jeg, der er noget fis. Nå. Så <coughs> vi kan se, vi har nogle levels, og vi har faktisk hele 8 levels. Og level 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Og I kan se, første her, det ligner noget mine tema. Det næste her, det ligner noget øh, sand ørken. Det tredje, det er, jeg er ret sikker på, at noget end. Kan vi slå den? Ej. <coughs> Nummer 4, noget redstone. Nummer 5, noget øh, ocean temple. Fiddelighud. Nummer 6, det må være noget sne, det må være noget vinter, det må være noget, øh, muligvis noget juleagtigt noget. Nummer 7 ligner noget sort og hvid, noget illusion, som vi kan blive rigtig forvirret af. det kan selvfølgelig også bare være, at det er en indikation for farver. Det er jo sådan en rimelig dårlig indikation, Det sort ikke er en farve. Jeg ved, er hvid det egentlig? Jeg hvid tror jeg, at jeg er en farve, men sort er vist ikke. Nå, never mind. Øhm og 8, det må være noget end, noget ned, nether, eller noget nether hedder det, ikke end, end det, der, det, der, Og det her, det må være noget nether, eller noget, i hvert fald noget ondt noget. Men lad os gå i gang med det her, lad os lade være med at snik snakke mere. I hvert fald ikke, mens vi ikke laver noget. Wow, what the Johnny Honey Hip Hop? Hvad satan var det? Nå, øh, <coughs> Nå, det er meget fedt på hvert level. Every level has three difficulties. Så... Vi kan simpelthen vælge, hvad for nogen, hvad vores levels, de ligesom skal have af øh, sværdesgrad. Nej, der er tre levels i hvert level. Ah, det er fedt. Nå, men øh, så tager vi det. Vi starter med den nemme. Det skal vi også. Og der fik vi et eller andet på vej ned. Det ved jeg ikke lige, hvad det var. Vi lander simpelthen i det grønne. Så, wow. Det er så fedt, det der. Jeg er fan. Kæmpe fan. Vi skal lande i det grønne, så det er heller ikke helt normalt. Dropper, hvor man skal lande i vand. Vi skal, vi skal lande i det grønne der, og jeg ved ikke lige... Nå, det tror jeg bare sker Kan vi dø til den her? Nej, det kan vi ikke Det er også meget rart egentlig Og den der, den, den fjernede sig ikke Så jeg håber ikke, at vi skal bruge lige præcis den blok væk Det vil være lidt nederen Men jeg tror heller ikke, at level 1 er ikke særlig svært Det var faktisk øh, forholdsvis nemt, må man sige Lad os komme hurtigt herud Level 2 Hvorfor har jeg blindness? Hvorfor er det, man skal have blindness? Det synes han simpelthen var en fed effekt, ham der lavede det her map Well, well, well vi er i hvert fald klar til level 2, og det er som sagt noget ørken, noget sandtema et eller andet. Og vi skal ned igennem her, og der var vores første død. Vores første død, der skulle vi altså hele tre levels ind, eller et level ind, men vi klarede tre gange, fordi det skulle man. Og vi klarer altså også level 2 easy. Og så kommer der endnu en TNT-kaboomning. Og øh, det er ganske, ganske fint. Wow, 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 wow. det kan godt... Åh, oh, nej, det var faktisk, det var faktisk fint nok. Ganske udmærket, ganske udmærket. Jeg kom til at gå lidt for hurtigt ud. Men det lykkedes for mig. Det lykkedes, øh, og vi er videre. Den her, det var faktisk den eneste af dem, der sprang rigtigt. For de andre, de sprang sådan lidt mærkeligt. Nå, vi skal ned igennem her. Men jeg går ikke ud fra, vi skal lige ned igennem. Nej, det skal vi ikke. Det skal vi bestemt ikke. det skal vi faktisk lade rigtig meget være med. Øh, fair nok. Wow, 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 Okay, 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 okay. Hvad laver jeg? Huh. Kom så. Lige for, lige ned 3, 2, 1, hop så så Og så bare den her vej, og så, så frem igen Åh, oh, okay, nej, jeg har fundet vejen Men øh, det var da også den, det var lidt den gale vej jeg gik For vi skal altså herhen ah, vi har også se den grønne herfra jo. Herfra er det næsten for nemt, tænker jeg I forhold til den anden i hvert fald Men det kan da godt være, at jeg struggler alligevel Her får jeg slet ikke legnet mig op Det prøver jeg at gøre for hurtigt <tøk> Nu står vi lige og tager os tiden Liner den godt op Og oh, go Ja, og så tilbage og frem igen Og så klarer vi den level Kom, Plertovicho Og oh, vi har 7 sekunder, nok 8 sekunders blindness i alt Det er så lidt noget fis Men øh, lad os lige få smidt dem her Forhåbentlig så skal vi, samler vi dem ikke op på et eller andet tidspunkt Det vil være lidt trist Vi går i end Kom så, endy mindi. Lad os se, hvad vi skal her Jeg går ud fra, at vi bare skal droppe ned Det har vi skudt i andre gange Men lad os lige, oh, de bliver lidt sværere men jeg tror at jeg faktisk, at jeg kan se den alligevel. Nej, den er ikke... Den er, den, åh, min døde krop falder derned, men den er altså ikke... Øh, den er ikke sønderlig svær heller, den her. Vil jeg godt have lov at sige... Wow, det var sådan set rimelig... Rimelig villodriller Det var ret smooth, det der. Nå, lad os hoppe ned endnu en gang. Og det der, det må gerne lige gå væk. Fordi det er lidt irriterende. Sådan der. Uh, hvorfor? Det er jo ikke... Det er jo på ingen måde normal det der og de, dem der har været hard, de har ikke været hard Okay, det er så lidt, det er så lidt underligt det her Der er et eller andet, der stak op igennem Ja, vi hopper ned igennem her, jeg ved ikke hvad der sker her Åh, oh, okay Og oh, det er så fedt, det er meget fedt lavet Så vi går herned i den her, så løber vi herover Og så, wow, okay Så skal vi altså tænke hurtigt Så vi skal ned høj, den, gennem den her Bum, bum, bum Så tog vi den forkerte, tror jeg Eller hvad? Er det en ting, måske? Der lander vi i hvert fald lige imellem Lige email. Sådan her Sådan her Den er faktisk rig Den er faktisk fed den her Den er lidt sværere end de andre Lige nu der er der bare en rigtig bums til den må man sige Kom så ja og her Og den der skal vi ikke i Okay men så ved vi 100% det nu Så lad os prøve at tage den her i stedet Wow det kan man måske ikke Eller Ah man skal gætte rigtigt Så jeg gætter faktisk de to andre rigtigt Sådan rimelig easy peasy Uh det kan vi sagtens det Det kan vi sagtens Det burde heller ikke tag særlig mange forsøg med, jeg skal bare lige have et lille greb om det Jeg synes bare at den sidste der, den er sgu lidt øh, Den er lidt svær, fordi jeg skal hele vejen derover Så jeg skal dreje lidt hurtig og det kan vi godt gøre Det kan vi godt gøre, kom så, ja tak, nej! Jeg troede vi var igennem der, men skal vi også ned og ramme noget dernede Nå okay, jamen det er dejligt med Hallo, det er dejligt med en udfordring, det er faktisk øh, Det er rimelig lækkert at der også lige kommer lidt af det, okay sådan der. Og så efter vi har ramt den, så skal vi altså hurtigt den anden vej Det er sådan rimelig, rimelig voldsomt Nå, Jeg synes også, at man må rydde lidt mærkeligt igennem Så hvis vi går ned her, så skal vi den her vej Den her vej, dreje rundt igen, og oh, sådan der Og så skal vi ind igen Det er sådan rimelig, uh, rimelig vildt, synes jeg Heldigt det ikke er en lille vandpøl, vi skal lande i Som er en nede i jorden Det plejer det jo at være på de fleste dropper med Men ikke på det her Eller cobweb eller sådan noget Cobweb er faktisk heller ikke så slemt Det kan man sagtens, uh, fordi der kan du godt lande uden for den blok også som man skal lande på Men det her det er sådan rimelig. Jeg vil sige Jeg sagde lidt for hurtigt At de her levels her De ikke var særlig svære De to andre her Easy og norm, eller medium Eller normal Den hedder normal Når den står midt på skærmen Den hedder medium der De, er ikke, de var ikke så svære Men det her Det kan jeg da godt uh, se Det er der alligevel Imbition Svært Åh oh, Det var faktisk ikke Måske Så svært igen Som jeg havde troet Er det den der Vi skal over til jeg Skal lige finde ud af fordi så tror jeg jeg har en lille taktik. Ja, det har jeg. Det tror jeg, jeg, har. Så vi falder ned igennem. Sådan her. Lige frem. Okay, og så drejer vi hurtigt. Og så sørger vi for at komme over i den der. Kom så. Holy shit, det er svært det her. Også fordi det går så hurtigt. Jeg kan slet ikke nå at reagere på den. Jeg har været ned igennem en gang. Jeg tror godt. Okay, prøv at se. Nu kommer jeg hele vejen ned igennem. Problemet er bare, at jeg har allerede noget andet i hovedet. Jeg har, den, jeg har den der lille grønne ting, man skal ramme i hovedet. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvilken vej det er, jeg skal for at få ramt den. Uh, jeg skal bare ned igennem der. Nå, okay. Jeg tror faktisk ikke, så svært er det heller ikke. Så kan jeg godt klare det nu. Er jeg klar? Nej! Hvad laver jeg? Okay, nu klarer jeg den. Kom så. Den er kaldt. Den er meldt. Den er godfin Nej! Lille bitte æderkop kravlede op ad muren. Kom nu. Okay. Ah, det er fordi, jeg går ned i den forkerte hver gang. Så den, jeg tror, jeg skal gå ned i, den skal jeg ikke gå ned i. Og så den her vej. Ah, okay. Okay, vi har den, vi har den, vi har den. Slap af, slap af. Slap af, gutter. Og gutter. Åh, den er svær. Den er svær. Og så skal vi også over i den anden side bagefter, tror jeg det er. Det synes jeg er rimelig voldsomt map creator. Skal vi lige, tror jeg lige vi har noget at snakke om. Jeg skal lige prøve den her over. Okay, den er, den er lort. Det vidste jeg egentlig også godt, men... Hvad fanden? Det giver jo ikke mening. Det giver ikke mening. Så. Okay. okay. det er svært det her. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har brugt på det her level her. Men øh, det er sådan rimelig voldsomt. Og vi er så altså kun på level 3. Jeg tænker, det er der, hvor beaconstrålen den lige fiser op igennem en gang imellem. Jeg tror, det er der, man skal hen. Jeg er stadig i tvivl om, hvad for en der er i enden. Jeg tror, det er den derovre. Fordi hvis vi... Okay, lad os prøve bare at tage den nemme nu. Lad os bare lige prøve for en god ordens skyld, jeg tager den nem. Ja, præcis. Den fucker man op. Den er ikke så god. Sådan her. Så vi går den her vej, og så den her vej. Og sådan der. Ja, tak. Det tog os godt nok også noget tid. Det var også en af de svære. Og de her, de er ikke de Det er selvfølgelig også, fordi der ikke er nogen der område. Så de kan ikke rigtig de så de ligger bare... Ja, de ligger bare stille der. Nå. No. Nummer 4. Og hvis... Den sidste, hvis det sidste level var noget at gå efter, så bliver den her, der er vanvittig svær Well, vi kan da håbe, at vi har lidt nemmere ved det. Det her, det er i hvert fald nemt. Første level er nemt. Medium slash normal. Jeg ved ikke, hvorfor den har to navn, men det har den altså. Wow, den er også nem. Det plejer den at være. Det der, det er så irriterende, det skrift der på skærmen. Men den her, den er også rimelig nem. Det er bare ned igennem her. Sådan her. behøver ikke rigtig at tænke over, hvor man hopper ned. Der er ikke sådan en specifik rute. Han er meget glad for sit TNT. Meget, meget glad for sit TNT. Nå, lad os se her. Den her, jeg kan se den herfra. Så kan jeg ikke bare falde igennem. Mate Sidste level du lavede Det var vanvittigt svært Og så laver du det her Som var vanvittigt nemt Hvorfor? Så bliver om på rækkefølgen mate Altså Wow okay Jeg tror ikke det var meningen at den skulle springe så meget Var det det? Var det, det? det tror jeg ikke Men øh, Måske var det fordi wow, wow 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 Der er sådan en masse fekumdækker dernede af Det er ikke så rart der var en masse af de der øh, lysstave der, de der Star Wars svær Det var ikke så, ikke så fedt, men øh, det, var, det var stadig rimelig nemt. Men det er de her også. Wow, okay, fint. Jamen, øh, så holder jeg lige et lille pitstop der. Ja, den her, den ser faktisk lidt svær ud. Og selvom den er medium. Okay, den er faktisk, den rimelig, den skulle være rimelig nem, tror jeg. Hvis vi bare går herover. Swap it up, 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 gang up, up, Yes. Sådan. Det der up, der. Det up, at irritere mig lidt. Hvorfor? Det er unødvendigt. Luk nu bare op for det level, altså. Jeg tænker, at jeg skal ned igennem her. Jeg synes, jeg har spottet en lille vej. Men jeg kan ikke se, hvor den der den er. Jeg også bare vil, at jeg skal hoppe ned i det her store hul herover. Bare lige for at spotte det. Nej. What? Den ramte jeg sgu De andre gange har man kunne ramme sådan en lille smule ved siden af, og så ramte den alligevel. Okay, her, der er jeg helt galt på den. Uh, hvad var det for en vej, vi skulle tage? Var det her? Nej, nah, det var der. Ah. Altså, den er ikke svær, det her level. Det, det vil jeg sige. Jeg har bare lige lidt svært ved det. Det er ikke svært, men jeg fejler bare på det groveste. Prøv at se. man kan bare stille sig herover, gå e lidt tilbage, gå lidt til siden og ned. Det er ikke svært. Det er slet ikke svært. Det er faktisk ganske, ganske, ganske udmærket. Den kan vi godt, den kan vi godt klare rimelig nemt. Men det der blindness der, det irriterer mig lidt. Snelland, kom så. Easy. Hvorfor er det overhovedet nødvendigt at skulle klare easy? Hvorfor er det overhovedet nødvendigt? Se her. Ups, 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 Nej, det er første gang jeg fejler på easy, tror jeg nej, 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 det er ikke godt, det var virkelig skidt, men øh, jeg tager det så heller ikke sådan lige, hvis jeg bare lige stillede mig over lige hurtigt og kiggede, lige lined op, så ville jeg jo rimelig nemt kunne klare den, det gør jeg nu, men øh, det skulle gå lidt hurtigt, snibbold, ui, og bone block, okay, perfekt, øh, lad os lige smutte ud om her, ah, det var fra den anden side, valg forkert, valg forkert, mm. Nej Heller ikke Okay Sådan her Altså er det her verdens nemmeste dropper Vi har haft et level der har været svært indtil videre Det må være verdens nemmeste dropper det her Og vi får snibbold også ah, der kan selvfølgelig Nu komme nogle hardcore levels nu, Men det her det ser altså ikke specielt hardcore ud Det der med at man kan se den helt heroppe fra Det er altså bare et tegn på At det er alt for nemt Wow Enten er jeg et vanvittigt bedst til dropper maps, hvilket jeg virkelig ikke tror. Ellers er det her map utrolig nemt. Jeg, jeg, tror mere på det sidste. Der har været som sagt et svært level. Det vil jeg give ham. Det var godt lavet. Det var, det var, svært, men jeg tror, at hvis vi klarer det alt for hurtigt her, så går vi lige tilbage og prøver en gang mere. Og ser, om det, om, om, om det, om det i virkeligheden var så svært, som jeg, som jeg gjorde det det her level her, det burde ikke være så svært. Det er easy, og det, det burde vi kunne klare i en ruff. Sådan der ruff. Se, også det der med, at man skal ikke lande lige på en blok. Der er bare det sådan, den der grønne dernede. Oh, til gengæld så synes jeg, at det her over, det er flot lavet. Det er meget fedt. Det kan jeg godt lide. Det her med, at uh, man kan se herinde bag i, hvad, uh, hvad det er for noget det der. Uh, sådan her. Ups. Oh, der kommer til at hoppe ned. Det var ikke meningen. Oj, vi klarede det næsten alligevel. Vi kom i hvert fald helt til bunds. Og, og oh, vi spottede også der var et glas. Vi spottede også, øhm, hvor den var henne. Så vi skal bare den her vej i stedet for. Ja, bare lige udenom den der. Ikke svært. Burde kunne klare det nu. Sådan her. Rimelig nemt igen. Og så er vi altså på level 7. Det næst sidste level på hard. Og øh, lad os se, hvad for en vej vi skal tage Jeg tror, vi skal hoppe langt. Vi skal hoppe kort. Vi skal simpelthen hoppe kort. Igen. Han giver os en gave her, tænker jeg lidt. Han giver os en kæmpe gave. Hold nu op. Den er altså rimelig, rimelig easy den her Tænker jeg, umiddelbart Ja, okay, det er den Jeg skal bare lige gennem det der hul der, så er vi simpelthen nede Sådan der, swoop de mm. Det er selvfølgelig også kun lige et Den er selvfølgelig også kun en bred Den er så meget lang, men den er kun en bred Så der er lige en lille smule udfordring men Det er så også Det er så også kun Lige Én gang det er en udfordring Fordi så er vi igennem, så skal vi ikke spille det level mere Men sådan der, sådan der Det var heller ikke svært Det var ikke svært, og vi, øh, vi er videre Og jeg er ret sikker på, at det er det sidste level Måske der er et eller andet bonus level Det vil jeg lidt håbe, fordi Det har ikke været sådan vanvittigt svært det må, der, må, der må, der må gerne lige være et eller andet, som lige gør det En lille smule en lille smule svært, bare en lille smule Kom så, level 8 <hør> Og vi fortsætter simpelthen med det TNT der Og det er sådan noget end mindshaft uhyggeligt noget udenom her, jeg så den grønne der Bum, klaret til I kunne se. jeg lander overhovedet ikke på den Men den registrerer det altså Som om at jeg lander på den Og jeg rammer den også Men det er bare ikke sådan lige på blokken Okay, medium her, det ser lidt sværere ud end de fleste Men alligevel Rimelig nemt, tror jeg Rimelig overkommeligt, det virker i hvert fald Virker i hvert fald ret simpelt mm, Det ser ikke så godt Hallo, kom til at spille Virk for mig Herover, det er den vej. Jeg tror, det er den vej, vi skal tage. Jeg tror, jeg har ramt en guld mine. Uh, fordi jeg tænker, at hvis vi bare går ned... Ikke går... Jeg tror faktisk, hvis vi gør det her fra siden... Okay, vi falder bare herfra. Det er fint. Vi falder bare herfra. Og nej. Klart ikke. Men det er så altså den vej, jeg har nemmest ved at komme ned igennem. Det er det første medium level, der har, hvor jeg har brugt så mange forsøg, tror jeg. Faktisk. Jeg tror, der jeg tror, det, det jeg tror i hvert fald, det er det. men uh, det er også fordi, jeg ikke lige kan gennemskue den 100%. Hmm. Hmm. Her tror jeg, der er hul. Der er hul igennem. Der er hul igennem, ja. Yeah. Og så lad os lige lade TNT springe os. Woohoo! Oh. Se, det var... Ja. <laughs> yeah. Okay, vi skal trykke på en knap her. Og så tror jeg at den åbner Og så skal vi nok ned og trykke på den næste knap og sådan noget Det håber jeg lidt Fordi det kunne godt være en udfordring Jeg skal bare lige tage mig sammen her Jeg skal bare falde ned sådan her Og så Nej jeg rammer ikke den knap Kom nu Og sådan noget her Det kan til gengæld godt komme til at tage tid Her handler det bare om at være heldig og hurtig Til at trykke Nej Det er altså bare timing det her Men der Det er ikke noget man sådan rigtig selv bestemmer Det er bare med at spamme den Okay Det kan godt tage sin tid Nej Kom nu knap Bliv trykket Bliv trykt Jeg ved ikke om Er det bare en det her Eller er det bare en trold Den der knap der Det er et godt spørgsmål Kom så Please Jeg ved heller ikke om jeg bare skal spamme den Eller jeg skal prøve at time det Det virker ikke at spamme den lige nu i hvert fald Det er helt unødigt det er en knap, så tryk dog på den, Per Jeg ved ikke, hvorfor jeg hedder Per lige pludselig Men det gør jeg Kom nu Dumme knap Uh, man kan ryge ved siden af den Så får jeg i hvert fald lige en lille blok mere Og, og ramme dem på I stedet for at lande oven på den Nej. Ved du nu hvad Det her map kan faktisk godt være svært Ramte den der? Ja tak! Ja tak! Åh! Oh. Åh! Oh. Stop! Så er det næste også sådan en Shitose Det er alligevel sådan rimelig voldsomt Nej! Prøv at se hvor tæt på jeg var ramte den mand Se hvor min cross her var, det var lige ved siden af Ramte den der? Ja tak! Jeg kunne høre at jeg ramte den Og så skal vi bare hele vejen ned 360! Jeg er død. Ah, jeg kommer herud. Rainbow Dropper! Woohoo! Wow, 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 ah, så skal vi lande i vand. Okay. Lad os prøve at spille uden hot på. Sådan her. Det gør det lidt sværere. Fordi så skal jeg nemlig selv finde midten af skærmen og sådan noget. Ah! Det gør det faktisk rimelig meget svært at spille uden hot. Det kunne godt være at man skulle øh, Skulle gøre det Når mapsen er lidt for nem Nøj Ej jeg skal klare den uden Den er for nem at klare med tænker jeg Så vi prøver lige at klare den uden Så vi ikke har nogen Hvad hedder det? Nogen øh Nogle piler går efter Ja tak vi klarer den også uden Åh, oh, det var godt Det var godt Thanks for playing vi kan bare blive ved Og så får vi bare blinde sygt mange gange Det er lækkert det skal vi ikke have en gang mere. Kom, blindness for the blinds. Sådan det her. Super. Tak fordi du spillede mappet selv. Tak du. Hvad kan vi sige? Restart map. Det behøver vi ikke. Det map har vi ligesom spillet en gang. Og øh, det tror jeg ikke, vi behøver at spille flere gange. Uh, more maps by G maps. One hard. Eller et HP. Og nogle andre dropper maps. Han er glad for at lave dropper ham her. Med. Øh, forhåbentlig er det lidt sværere, men vi går lige ind og prøver den her øh, Rainbow dropper igen. Med hot, bare for at vise, at det er så altså rimelig meget nemmere med end uden. For her kan vi sigte. Sådan der. Det burde vi ramme. Ja tak. Rimelig nemt. Og vi fik ikke engang blind blindness, Men lad os lige få det igen. Plup. Så vil jeg meget gerne sige ja. Mens vi står her, og det er lidt mørkt, Tusind, tusind, tusind tak fordi jeg har set med på den her video. Indtil næste gang, så må jeg det helt fantastisk. Husk at like og subscribe. Uh, hvis I har gjort det, så ses vi næste gang til noget mere Minecraft på her på kanalen. Kan jeg på en eller anden måde komme derned til det TNT? Jeg vil ned til TNT. Nej. Hvorfor kan jeg ikke det? Jeg vil derned. Kan jeg komme derned? Hvis ikke, så må det bare være sådan. Så er det fint nok. Så, så overlever vi nok uden at springe det til TNT. Jeg tror, vi bliver nødt til at klare os uden. Nej, nej. Jeg vil springe det der. Nå. Like og subscribe, <laughs> hvis I gerne har gjort det, og kommenter gerne på videoen, hvis I godt kunne tænke jer at se mig spille nogle flere dropper maps eller sådan noget lignende. Indtil næste gang, så er jeg det helt fantastisk, og vi ses. Hej hej! Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også altså travlt, hvis du skal nå at klikke. Klik nu, klik nu!